vil du egentlig selv beskrive din nye roman, Effekten af Susan? På en måde er det svært, det er svært for en forfatter at beskrive sin egen bog, for man er på en måde i den, eller lever i den. Men det er vel historien om en kvinde, der har et særligt talent, som hun har misbrugt. Og en fængselsstraf truer, og så får hun et tilbud. Og om at bruge det talent igen og få tiltale frafald. Og det starter en proces af oprigtighed, der folder sig ud. Et slags familieopgør inde i hendes egen familie, men også, det rejser også spørgsmålet om, hvad er oprigtighed i politik, i videnskab, i samfund? Du har, jeg vil lige sige igen, valgt en kvindelig hovedperson. Hvorfor egentlig? Altså, det ved jeg ikke. Det sker bare. Men, og det er jo sket før, ikke? Spiller kvinder hjemme? Jeg tror, at det er... Jeg tror, for mig og for rigtig mange mænd, så er det at nærme sig det kvindelige, det er jo en af de vigtigste ting i tilværelsen. Så jeg tror, at det at tale i jeg-form som en kvinde, ikke at vælge Susan som hovedperson, det minder også om at klæde sig ud som kvinde til et karneval. Og der er en leg i det, og så også noget alvor, som handler om, jeg tror, det er et af mine forsøg på at nærme mig det kvindelige inde i mig selv, ved at prøve, hvordan det er at tale ud gennem en kvinde. Peter Høgh, du brød jo igennem globalt med Frøken Smillers fornemmelse for sne tidligt i din karriere. Det er snart mange år siden. Hvordan har det været for dig siden at skulle leve op til det forventningspres, den roman må have skabt til dig? Meget, altså allerede fra den første bog for 30 år siden, der meldte der sig af sig selv nogle prioriteringer. Jeg tænkte, det vigtigste i tilværelsen, der er tre ting, jeg skal gøre. Jeg skal prøve, om jeg kan være noget for mine børn og min kærlighedspartner og mine venner, altså et familiemenneske på en ordentlig måde. Så det er fuldt bevidst, at det er jo sjældent, vi ser dig på tv. Vi ser dig aldrig på de røde løber og alle de der steder, hvor andre berømtheder færdes. Så det er fuldt bevidst fra din side, at du lever som privatperson. Altså, jeg kan lide et tilbagetrukket liv, ikke? Jeg synes også, det er meget intenst at få lov at være i offentligheden, ikke? Og deltage i sådan en situation som denne her. Men det er rart at begrænse det, ikke? Altså, og offentligheden er også farlig, og medierne er en risiko, ikke? En fristelse og et fantastisk instrument, at man kan nå, at man som forfatter også har mulighed for at tale med sine læsere af den kanal. Men det er også en risiko. Men... Hvordan har du så med, at hvad skal man sige, at din tilbagetrukkethed også giver grobund for myter? Altså folk forestiller sig altså alt muligt. Du bliver et fantom i folks bevidsthed, så at sige. Jamen, så prøver jeg jo bare at afmontere de myter, ikke? Og så snart man sidder overfor hinanden, så kan man jo mærke, at der sidder bare et ganske almindeligt menneske i den anden ende, ikke? Der gør rent, der går op og kører ind i brusen og så videre. Og det er jo tydeligt, så snart man ser personen. Så dæmpes myterne, og det er også et vilkår, når man er i offentligheden, at der danner sig sådan nogle forestillinger. Det handler også om oprigtighed, gør det ikke det? At prøve at afmontere hele tiden de filtre, der kommer op mellem os som mennesker, og så bare mødes i en eller anden form for ligeværdighed.